Hej Danmark. Vi vil lige vise jer lidt af, hvor det er, vi bor henne. Giv et indblik af det. Vores private villa, vi bor henne. Vores lille villa. Vores lille villa. Vi har sådan en lille opholdsstue herinde, hvor vi om aftenen kan sidde og se lidt fjernsyn. Og ellers bare slappe lidt af. Meget fint. Så er der sådan en lille tekøkken med en obligatorisk minibar. Som består af vand og 3 øl. 4 øl. Så skal vi ovenpå, der er sådan en lille soldæk. Hvor man kan ligge og tage solen om aftenen. Og solen ikke er i gården mere. Lige nu er der ikke så mange heroppe. I hvert fald alle de andre villaer, der der er så skide meget lave heroppe. Men meget lækkert er det der. Kan man se vores lille pool hernede. Vores terrasse, hvor vi ligger og soler os hele dagen. Ikke dårligt. Lige siges, varmt der har nok fad. Hvad? Varmt tror du her nu? 35 grader. Mindst. Så ved den drøber af en, når man laver ingenting. Ej, det er hårdt at ligge og sole sig. Ja. Så går vi ind i soveværelset. Vi har en prinsesseseng. Meget flot. Med lidt meget behagelig myggenet, det er altså meget rart. Og så vores toilet, eller bad, hvad man kan kalde det. Vi har et udendørs badekar. Meget svært at åbne dørene. Sådan der. Og en vild lækker udendørs bruser. Ja. Så er det jo ikke sådan, så der er ikke nogen gardiner som aften, så kan man ikke rigtig se, om der er nogen, der står og kigger ind. Det er meget hyggeligt. Nu er vi lige udenfor. Man kan simpelthen åbne alle vinduerne hele vejen ned, så man nærmest sådan er ude, så man sådan er inde. Ja, vores lille dejlige pool. Jeg gider ikke at hoppe ind lige nu. Jeg tror, jeg har været nede 7 eller 8 gange, klokken den er 11:30. Mindst. Det er i hvert fald meget rart lige at blive kølet af, og man har så har vi lige sådan en lille vasketøjsservice her i vores hjørne. Og så var det sådan, da vi kom i går, så troede vi, at der var andre her, fordi der var lige pludselig et soveværelse mere. Så spørger jeg den søde thailænder, hvad det er. Så siger han, det er jeres private spa-område. Så her kan vi jo ligge og få lidt massage, ringe efter massøren, så kommer han her. Det er lagt her. Og der er så det samme badeværelse. Boblebad eller hvad. Meget lækker. Meget fin sådan indgang, har sådan små fisk nede i. Hej hej. Hej hej Danmark.